Velkommen til video nummer 2 om ligevægte i kemi på B-niveau. I den her video der skal vi snakke om Le Chateliers princip, og det betyder, at vi skal ind på, hvad der sker, når vi har ikke ligevægte. Vi kommer selvfølgelig ind på princippet selv, skal se på koncentrations- og volumeændringer, og så endelig laver vi også en udregning af en sådan ligevægtsforskydning. Og vi gør det, at vi tager udgangspunkt i en konkret reaktion, nemlig reaktionen mellem jern 3 ioner, tiocyanat, under dannelse af jern 3 tiocyanat ioner. Og det vi starter med at gøre, det er at kigge på, når den her reaktion ikke er i ligevægt. Den her reaktion følger selvfølgelig reaktionsbrøken, som er her, nemlig at man tager produkterne og dividerer med reaktanternes koncentrationer, og det giver en ret simpel ligevægtsbrøk. Og hvis vi tager udgangspunkt i et konkret tilfælde, så kunne vi sige, at vi tager bare udgangspunkt i, at vi ligesom har nogle jernioner og nogle tiocyanationer, og så hælder vi dem sammen, og så starter vi en reaktion, og der vil selvfølgelig så ikke være nogen jern-tiocyanationer til at starte med, og det kan man ligesom se her på grafen. Det er plottet, at vi har noget tid, der går ud af her, og vi har aktuelle koncentrationer af de tre stoffer, vi ligesom undersøger. Og hvis vi kigger her på, så kan vi ligesom se, at her omkring, der vil vi nå en tilstand, hvor vi har ligevægt, så det betyder, at her på venstre side af den, der har vi ikke ligevægt. Der er reaktionen til højre og til venstre reaktionen her ikke lige hurtig. Så det betyder, at i ikke ligevægtstilstanden, der er reaktionen, som vi kan se her, altså mod højre, mere kraftig end reaktionen mod venstre. Så det vil sige, at vi kan sige, at vi på det her tidspunkt, når vi har ikke ligevægt her, så har vi en reaktion, der er forskudt mod højre. Og det, som vi også kan se, det er, at hvis vi prøver at kigge på ligevægtssituationen her, så ved vi jo, at i ligevægten, der er reaktionsbrøken lige med ligevægtskonstanten K. Og hvis vi så går herhen og kigger på ikke-ligevægtstilstanden, så er begge koncentrationer for vores reaktanter, de er jo større, og for produktet er den mindre. Så hvis vi kigger herop i vores reaktionsbrøk, så vil vi kunne se, at i ikke-ligevægtstilstanden herover, der vil vores tæller være mindre, og vores nævner vil være større, så det betyder også, at y vil være, man kan sige, mindre end ligevægtsbrøken. Og når det er tilfældet, så har man altid sådan, at man har en ligevægt, der får skudt mod højre. Det er jo også det, vi kan se her, sådan set. Og hvis man nu havde det modsatte tilfælde, end vi har her, altså at reaktionsbrøken på et eller andet tidspunkt er større end ligevægtskonstanten, så vil det være sådan, at ligevægten er forskudt mod venstre. Det her det er nogle helt generelle regler, som altså ikke kun gælder i det her særlige tilfælde, men som kan illustreres på den her måde. Og en god måde at huske på, det er, at man kan skrive K og Y op i alfabetisk rækkefølge, K først og så Y, og så kan man ligesom se på den her krokodillemund, man tegner, at den passer også med den pil, der ligesom viser reaktionsretningen, så det vil sige her mod højre, her mod venstre. Grunden til, at vi så gerne vil kigge på ikke ligevægtstilstanden, det er, at vi jo gerne vil kigge på, at vi også kan lave indgreb i ligevægt. Så hvis vi nu tager samme reaktion og fortsætter, så kan vi tænke os, at den er ligesom nået en ligevægtstilstand her. Og så på et eller andet tidspunkt, nemlig her, der tilsætter vi nogle jern 3 ioner på en eller anden måde. Det er det, man kalder et indgreb i ligevægten, altså at man forstyrrer den på en eller anden måde, og vi kan se, at når vi forstyrrer ligevægten, så begynder der at ske ting igen. Så det vil sige, at vi går altså fra en ligevægtssituation, så forstyrrer vi den ved at lave et indgreb, så går vi over i ikke ligevægt igen, og så vil sådan en ikke ligevægtssituation jo altid gå imod, at man får oprettet ligevægten en gang til. Og hvis vi kigger her igen, så kan vi se, at hvis vi tilsætter nogle jern 3 ioner, så gør vi jo nævneren i den her brøk større, og hvis vi gør nævneren større, så bliver brøken i sig selv mindre. Så det vil sige, nu har vi her igen i ikke ligevægtstilstanden gjort y mindre end k, så det betyder, at vi får en forskydning her mod højre. Altså den her. Det her måde at se på reaktioner på med at kigge på, om de så går til højre eller venstre, alt afhængig om reaktionsbrøken er større end ligevægtskonstanten, kan man sagtens bruge, men man kan også godt formulere det på en lidt mere fin og principiel måde, og det er det, som ham her Le Chatelier, han har gjort. Han har nemlig sagt, at hvis man laver sådan et ydre indgreb, altså os, der forstyrrer systemet, i et system i ligevægt, fremkalder man en forskydning, der formindsker virkningen af indgrebet. Det er sådan set bare en fin måde at sige præcis det samme, som jeg lige har illustreret, altså den blå boks her. Så det betyder jo dybest set, at hvis vi for eksempel tilsætter et eller andet stof,
Det kunne være tilføjelse af de her jern 3 ioner. Så sætter vi noget ind her. Så siger Le Chatelier, at sådan et ydre indgreb vil fremkalde en forskydning, der formindskes med virkning af indgrebet. Så det betyder, som vi så lige før, at her der vil ligevægtsbrøken altså blive mindre end ligevægtskonstanten, så får vi en forskydning mod højre. Når vi får forskydning mod højre, så betyder det jo, at nogle af vores reaktanter her bliver omdannet til produkter. Så det betyder altså, at vi bruger nogle jern-3-ioner og nogle tiocyanat-ioner på at genoprette ligevægten, og vi får dannet nogle jern-tiocyanat-ioner. Altså, når vi tilføjer jern-3-ioner, så vil der blive forbrugt jern-3-ioner for at genoprette ligevægten. Det er det, Le Chatelier siger. Vi kunne prøve at tage et andet eksempel. Hvis vi nu fjerner nogle af de her tiocyanat-ioner, så bliver ligevægtsbrøken her jo, eller så bliver nævneren her, den bliver mindre, og hvis nævneren bliver mindre, så bliver hele brøken større. Så det betyder, at nu har vi det omvendte tilfælde. Vi har, at ligevægtsbrøken er større end ligevægtskonstanten. Det betyder, at vi får en forskydning mod venstre. Hvis vi forskyder mod venstre, så bliver der dannet jern-3-ioner, og der bliver dannet tiocyanat-ioner. Og så bliver der selvfølgelig forbrugt jern-tiocyanat-ioner. Så fjerner vi jern-tiocyanat, så vil ligevægten altså gå ind og danne jern-tiocyanat for at genoprette ligevægten i systemet. Så begge de her ting kan vi altså se stemmer overens med Le Chateliers princip. Og de indgrebsmuligheder, man har i sådan en ligevægt, det vil være, som jeg lige har vist her, at man kan tilføje reaktanter, man kan også tilføje produkter. I det her tilfælde kunne det være at tilføje nogle jernioner, som vi har vist før, det kunne være at tilsætte noget fast jernklorid, så kunne man gøre det. Man kan fjerne reaktanter og produkter, og det gør man typisk ved at tilsætte et eller andet stof, der kan reagere med nogle reaktanter eller produkter. For eksempel hvis man tilsætter fosforsyre ned i den her blanding, så kan man få dannet noget jernfosfat, som er tungt opløseligt, så man fjerner altså på den måde nogle jernioner fra den her ligevægt. Og så endelig kan man faktisk også lave en volumeændring, altså uden at tilføje noget stof, andet end bare ligesom at tilføje opløsningsmidlet, typisk vand. Og hvis vi skal se på, hvad volumeændringen gør, så er det nemmest sådan set at skrive vores reaktionsbrøk op og sige, okay, hvis vi ligesom har en ligevægtstilstand i den, så har vi jo en eller anden koncentration af i det her tilfælde jern-tiocyanat og jern-3-tiocyanat, der giver K. Nu siger vi så, at vi fortynder til det halve, så det betyder jo, at den aktuelle koncentration af alle de tre stoffer, den bliver det halve, så vi indskriver ligesom en halv for enhver koncentration. Det som vi så kan se i den her brøk, det er jo, at sådan en halv her og en halv her, de går ligesom ud med hinanden, så det vil sige, at vi får et udtryk, der ser sådan her ud, og vi ved jo, at hvis man deler med en halv, så er det det samme, som, eller man deler med en brøk, så er det det samme som at gange med den omvendte, så at dele med en halv, det svarer til at gange med to. Så det betyder dybest set, at nu har vi to gange det her udtryk, som vi jo lige skrev herop. Det var sådan set ligevægtsudtrykket. Så nu har vi vist, at hvis vi halverer fortynder to gange, sådan så koncentrationen bliver det halve, så får vi altså her et ligevægtsudtryk, eller der siger, at y nu er lig 2k. Så det betyder altså, at y nu er større end k, så ligevægten må forskydes mod venstre, hvis man altså laver den her fortynding. Om den forskydes mod venstre eller højre, det kan man altså ikke sige sådan som en generel regel, når man laver fortyndinger, eller man kunne også opkoncentrere sådan set. Men det, som man kan gøre, det er, at man kan lave sådan en type udregning, hvor man ligesom prøver at halvere eller fordoble, eller hvad man gør, så kan man jo se, hvorfor et udtryk man får, om man får noget, der er større end k eller mindre end k. Så skal vi også prøve at se på en udregning, fordi det vi har kigget på indtil videre, det har jo så været de sådan kvalitative observationer, man kunne se ud fra Le Chateliers princip. Men lad os prøve at kigge på tilfældet her igen, hvor at vi har en ligevægt, der har indstillet sig her. Den første ligevægt, og så tilsætter vi nogle af de her jern-3-ioner, præcis som vi gjorde før, og så når vi en anden ligevægt på et eller andet tidspunkt. Så det vil sige, at vi skal kende nogle koncentrationer ved den første ligevægt til at starte med her, både af vores jern-3-tiocyanat og jern-3-tiocyanat. Og så skal vi selvfølgelig også vide, hvad vi tilføjer. I det her tilfælde tilføjer vi 2,00 × 10⁻³ molær jern-3-ioner. Det er det, man kan se med hoppet her. Det svarer til de her to. Og vi skal også kende ligevægtskonstanten, som jo selvfølgelig er ved en bestemt temperatur, her 25 grader. Og den har selvfølgelig også en enhed i det her tilfælde, molær i minus første.
Det vi så gør, det er, at vi opskriver et skema, præcis som vi gjorde i den forrige video, nemlig at vi skriver ligesom op, hvad har vi til at starte med, hvad forandrer vi, og hvad har vi til at slutte med. Og starten her, det er jo den første ligevægt, indgrebet af forandringen, og så er den anden ligevægt slutmålet. Så her har jeg koncentrationerne indskrevet fra før. Det vi så forandrer ved indgrebet, det er jo, at vi tilføjer nogle jern 3 ioner, så det vil sige, at det eneste, der ændres her ved indgrebet, det er jern 3 ionerne. De to andre er det samme. Og ved den anden ligevægt, der har vi selvfølgelig så en forandring, der indstilles på en eller anden måde. Det er den, vi ikke kender. Så der siger vi, at hvis vi tilføjer nogle jern 3 ioner, så kan vi jo ud fra Le Chatelier's princip sige, hvis vi så skal genindstille ligevægten, så må det være ved at forbruge nogle af dem. Så vi trækker altså et eller andet fra af jern 3 ioner. Så må vi nødvendigvis også trække det samme fra af jern 10-syrene eller af 10-syrenationer. Og så får vi selvfølgelig dannet præcis den samme mængde af jern 10-syrenat. For reaktionsforholdet herop er jo 1 til 1 til 1. Det er så det resultat, vi har. Og det kan vi plotte ind i en lommeregner. Vi har jo formlen her. Og der havde vi fået at vide fra før, hvad ligevægtskonstanten er, så nu kan vi bare indsætte værdierne, således her. Det indsætter vi i en lommeregner, og så kan man solve for x, finde ud af, hvad x er. Og hvis man gør det, så får man to resultater, ligesom vi også så på i den sidste video. Så skal man altså kigge på de her to resultater, hvorfor en af dem giver fysisk mening. Hvis vi tager det første her, så kan vi se, at det giver fint fysisk mening. Hvis man indsætter det på x's plads her, så får man rigtig fine tal. Hvis man til gengæld tager den anden værdi her, 5,86 gange 10 minus 3, og indsætter for eksempel hernede ved jern 3 eller 10-syrenationerne, så kan man se, at den her værdi er større end de to her. Så hvis man gør det, så vil man få negative koncentrationer af jern eller 10-syrenat. Det går selvfølgelig ikke, så den kan vi udelukke, og så har vi kun den her tilbage, som altså er det rigtige resultat. Så det vil sige, at nu kender vi x, den kan vi indsætte, og bum, så indsætter vi x, så kan vi altså se, at vi har regnet ud, hvad koncentrationen af vores reaktanter og produkter er, når den anden ligevægt har indstillet sig. Og det passer i øvrigt også nogenlunde fint med, hvad vi kan se på den her graf, lige under 2 for jern 10-syrenat, lige over 2 for 10-syrenaten, og lige omkring 1,5 her for jern 3-ionerne. Så sådan kan man altså lave udregningen, præcis som vi gjorde i den forrige video, men nu skal man ligesom bare tage udgangspunkt i, at man så starter ved en ligevægtstilstand, og så udregner en forskydning hen mod en ny ligevægtstilstand. Det var det om Le Chatelier's princip. Der er kommende videoer her at kigge på, og der vil også være nogle opgaver og nogle simulationer inde på gymnasiekemi.com.